nyplantede frugttræ tåler ikke konkurrence fra ukrudt, og det er uanset grundstammens vækstkraft. Så i de første år skal der altid være beskyttet med ukrudt. Og hvis man ikke har så mange træer, og de står med stor afstand, så er det måske ikke så rentabelt at købe et redskab til at holde dem rent mekanisk, og så kan man dække ukrudtet med en ukrudtsdug. Og en måde at lave ukrudtsdug på til hvert træ er at lave cirka en kvadratmeter, små stykker på en kvadratmeter, hvor der bliver lavet en slis ind til midten, og der bliver brugt en varmeblæser her, så at ukrudtsdugen også bliver smeltet i kanten, så den ikke løber op. Men her er plads til stammen. Og ude i marken, der står det her lille nyplantede træ. Og sidste år var ukrudtsduen lagt på, og så ligger den klar. Ligger parat med nogle sten der ved siden af træet. Fordi ukrudtsduen må ikke ligge på om vinteren. Hvis den ligger der om vinteren, så kommer mosegrise og mus og æder rødder og bark. Så man tager den af i oktober og lægger den på i foråret. Og det tager selvfølgelig noget tid, og arbejdsstillingen er ikke den bedste. Men hvis man kun har få træer, så kan det være det bedste valg i forhold til at købe en stor maskine. Det er vigtigt, at det ligger på de første 4-5 år. Efter 4-5 år vil træer på kraftig grundstamme kunne skygge så meget, så det kan klare sig uden ukrudtsdug.